Ole, tak fordi jeg måtte komme til din fest. Du er altid velkommen. Ja. Som arbejdsgiver, der er jeg jo glad for, at du holder dine evner ved lige. Og så bager til alle dine gæster. Det gør jeg. Så du er klar til efteråret. Det kan man tro. Ja. Vi skal finde på mange nye ting. Det skal vi. Og i dag har vi bakket. Jeg er med, jeg skal komme med til fælde. Jeg står her sammen med Sten, som er Oles lærermester. Vi er nemlig til 60 års fødselsdag i Kværndrup. Med Ole, han sidder dernede. Sten, han ved ikke, at vi er lige oppe og tage hans kære i besigtigelse. Hvad siger du til det? Jeg siger, at han kan få en 8 ud af 10. Ja, ja. Og hvorfor det der? Det ser sådan nogenlunde pænt. Jeg ved, hvad jeg har lavet. Jeg vil give ham 8 ud af 10. Ja. Det er da meget godt. Ja. Det tror jeg, han er glad for. Ja. Ellers må han gå hjem og øve sig igen. Ja. Var han en god mand dengang? Ja, han var stabil, og han cyklede 15 km hver morgen for at komme på arbejde. Så det skal vi ikke klage over. Nej. Han var en stabil mand. Det er vigtigt. Ja. Tak. Han var sød ved dig. Han synes jo, du er en stabil mand. Du har kendt ham i over 50 år, han har altid været sød med. Nå, det er godt. Ja, det var en lille sommerhilsen fra vores side af. Vi glæder os til igen snart at give inspiration med nogle dejlige kager til dig.